Ja, her kan man se bromvand og heptan, og som man kan se, så er det lidt kraftig mørkrød ovenover og lys gul nedenunder. Ja, her ser vi det samme som vi viste ved det forrige billede, men her har vi bare omrystet det. Her til venstre har vi stadig heptan og bromvand, og til højre har vi så, hvor vi har lavet det i tre forsøg, hvor vi så har rystet den og afbleget den ved kraftigt lys. Her har vi så bromvand og hexen, og den er helt naturlig, den er slet ikke blevet rystet eller noget. Ja, her er så bromvand og hexen, og det er blevet omrystet med prop. Her ser vi så bromvand og olivenolie, som er blevet rystet med prop. Her er så paraffinolie og bromvand, og det er blevet omrystet med prop. Og man kan se, at det har fået en mørk farve, og det er sådan et mørk orange-agtigt. Ja, og så har vi diskussion og efterbehandlingsspørgsmål. Så i etteren der står der: forklar dine iagttagelser i punkt 1 og 2 ud fra stoffernes polaritet. Et polært stof har en positiv elektrisk ladet ende og en negativ elektrisk ladet ende. Upolært stof indeholder ikke grundstoffer med stor forskel i elektronnegativiteten til at danne en positiv elektrisk ladet ende og en negativ ladet ende, og upolære stoffer kan heller ikke danne hydrogenbindinger. Ja, så vil jeg gerne lige forklare om spørgsmål 2, som lyder: forklar farveskiftet i punkt 3, opskriv reaktionsskemaet og navngiv produkterne. Det vi så har gjort, det er, at det for eksempel at det er kraftigt lys, og det vil sige også, at reaktionsskemaet, det lyder så C7H16 plus brom i anden, eller brom 2, det bliver så til C7H15 brom plus HBr. For at gøre det nemmere for dig, så kan jeg lige skrive det ned, så du ved det. Det vil så sige C7H16 plus Br2, og det bliver til C7H15 plus H-brom. Og det vil sige, brom og heptan, de mister farven efter at de er blevet belyst. Og det kan sådan set skyldes, at lyset medvirker, at de to stoffer de indgår i en forbindelse med hinanden. Og det vil så sige, at reaktionen den sættes i gang på grund af opvarmning. Og det vil sige altså ved højere temperatur. Og der er nogle af molekylsammenstødene voldsomme nok til at slå et diklormolekyle i stykker. Og her kan man sige, at et H-atom det kan udskiftes med et kloratom eller et bromatom. Og det vil sige en bromheptan. Spørgsmål 3. Forklar dine tests af vandfasen. Hvad viser de? Opskriv reaktionsskema for reaktionen med sølvnitratopløsning. Der har vi AgNO3 plus C7H15Br, og når sølvnitrat tilføjes, så bliver der et bundfald med AgBr, og vandfasen har pH-værdi 1. Og så vil jeg gerne snakke om spørgsmål 4. Og du har sikkert nok bemærket, at jeg sprang fra 2 til 1, det er på grund af mig og Mohammed, vi har delt det op. Så han tog 1, og jeg tager 2, og han tager 3, og jeg tager 4. Bare sådan, så ved det. Og her ved spørgsmål 4, der lyder sådan: hvorfor vil den syre, der eventuelt dannes, findes i vandfasen frem for i heptanfasen? Og svaret på det spørgsmål, det er, at en syre, det er et molekyle eller en ion, som kan afgive en hydron. En base er et molekyle eller en ion, som kan optage en hydron. Og ellers er der også en syre-base-reaktion, det er også en hydronoverførsel. Ja, her ses reaktionen for det første forsøg, og det er hexen, som der bliver blandet sammen med bromvand. Og det som der sker, det er, at brom det bliver adderet til hexen, så hexen det får sin dobbeltbinding fjernet, og derefter får tilføjet de to bromatomer. Spørgsmål 8. Vil en måling af pH i vandfasen vise sur, neutral eller basisk miljø? Begrund svaret og prøv.
Den vil vise surt, fordi at vand det kan danne hydrogenbindinger, som er krævet ved en syre, og en syre er normalt sur. Og prøven der viste sur i pH 1.